Giv din gamle møbler nyt liv. Møbelpolstrer Jesper Hjort lægger vægt på håndværksmæssige traditioner og går aldrig på kompromis med kvaliteten. Du kan få designet nye møbler lige efter hjertet eller repareret og ombetrukket dine gamle favoritmøbler. Alt arbejde udføres af faguddannet personale og altid til en konkurrencedygtig pris. Ring til os og send eventuelt et billede af møblet, så giver vi et fornuftigt prisoverslag.